et tidspunkt i den her barrikadescene sidder Jean Valjean på en ammunitionskasse med ryggen til studenterne, og dermed også med ryggen til publikum. Studenterne er ved at synge en sang, der hedder Drink With Me, som er sådan en meget smuk sang om livets ufattelige skønhed, om håb, om lys. Jeg sidder som sagt der søndag aften, anden forestilling den dag, femte forestilling den weekend. Jeg vil godt indrømme, at jeg var en lille smule træt. Så jeg tænkte mig selv, mens de nu synger Drink With Me, og jeg alligevel sidder her med ryggen til, jamen så kan jeg da lige lukke øjnene et øjeblik. Det lader til, at der er nogen, der har gættet det. Det er nemlig rigtigt. Jeg faldt i søvn. Lad mig lige understrege for forståelsens skyld, at det er ikke sådan, jeg siger til jer, at jeg lige blundede lidt. At jeg lige faldt lidt hen. Jeg faldt i søvn. Jeg snorksov. Jeg var væk. Det er mig en gåde den dag i dag, hvordan det lykkedes mig at blive siddende på den der kasse. Men det kan selvfølgelig have noget at gøre med bredden på kassen. Og så vågner jeg med et sæt, ved at der er helt stille på scenen. Og jeg anede ikke, hvor længe der har været stille. Jeg anede det ikke. Panikken bredte sig temmelig hurtigt, fordi Les Misérables er det, man kalder en gennemkomponeret musical. Der er faktisk ingen pauser i musikken. Så jeg var ret hurtigt overbevist om, at det formentlig var mig, de ventede på. Fordi den aftale, jeg havde med dirigenten, det var, at når studenterne havde sunget Drink With Me, skulle jeg rejse mig op og gå hen til barrikaden, og så ville forspillet starte til Bring Him Home, som er den her meget høje, meget krævende falsetterie-versioner der i anden akt. Det var en aftale, jeg lavede helt specifikt med dirigenten til den her turné, fordi vi var ikke klar over, at de ville reagere på den her historie ude i Fjernøsten. De havde aldrig spillet derude før. Og nu, hvis I kender Les Misérables godt, så vil I vide, at Bring Him Home har sådan et meget spinkelt forspil, sådan noget harpe noget, der siger dum, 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 dum. Man skal være sikker på, at det kunne høres, og dem lagt over i hænderne på mig. Det var mit ansvar, at hvis der skulle vise sig at være bifald efter Drink With Me, skulle jeg lige blive siddende og lade bifaldet ebbe ud, og når der så var ro og koncentration nok, så kunne jeg rejse mig op og gå ind til barrikaden, så ville forspillet starte. Jeg vågner så til den her skræmmende stilhed, og for hurtigt resonerede mig frem til, for jeg er blevet bedre til at resonere på det her tidspunkt, jeg har øvet mig simpelthen, jeg får hurtigt resoneret mig frem til, at der var ro nok. Det mærkede jeg straks. Så jeg får rejst mig op så hurtigt jeg kan, uden det virker alt for påfaldende, går hen til barrikaden, forspillet starter, og jeg synger sådan lettere og rystet Bring Him Home. Efter den her forestilling er min første indskydelse at gå ind til dirigenten og sige undskyld. Så efter vores fremkaldelse på scenen, farer jeg ud i kulissen og ned ad trappen til under scenen, hvor han har sin garderobe. Og han står inde foran sit garderobespejl og ved at binde sin butterfly op. Og så hører han mig komme småløbende hen ad gangen. Og inden jeg når at sige noget til ham, så vender han sig lige halvt om og siger til mig ind over skulderen, du Stig, jeg kunne faktisk skide godt lide den lille kunstpause, du holdt i dag, før du sang Bring Him Home. Så jeg sagde ikke noget. Jeg vil sige, jeg tror, jeg fik mumlet et eller andet med, nå jo, tak skal du have, du gamle, men men man er jo nødt til at prøve noget nyt en gang imellem. Noget nyt! Jeg var lige faldet i søvn på scenen midt i en forestilling foran et betalende publikum i min drømmerolle. Meget apropos. Jeg var rystet. Jeg vidste godt, der skulle ske noget nyt. Jeg vidste godt, jeg var nødt til at finde en teknik, lad os bare kalde det en overlevelsesteknik, som gjorde, at jeg på kort sigt ikke faldt i søvn på scenen foran 2.500 glade, forventningsfulde, betalende kinesere, og at jeg på lidt længere sigt overlevede resten af turnéen. Der var stadig 125 forestillinger tilbage. Så jeg vidste godt, der skulle ske et eller andet. Jeg var bare ikke helt klar over, hvordan jeg skulle skrive det an. Men dagen efter om mandagen,